Og så kommer jeg hen, og så ligger der en pige på en 10-12 år måske, en lokal, og holder sig helt vildt på skridtet her. Hun bløder helt sindssygt. Det var en nat. Det var lige inden jeg skulle hjem fra Afrika i Mali. Der boede jeg i et hus med 4 andre officerer. Jeg er den eneste dansker. Så vågner jeg om natten ved noget skrig. Og det skal siges, at jeg bor nede ved Nigerfloden, som er en gigantisk stor flod, som løber igennem Malis sydlige del af landet. Mali er dobbelt så stor som Frankrig, det er et stort land. Og der vågner jeg ved noget skrig. Og det lyder, som om det kommer sådan ud fra bredden. Men i starten tænker jeg, at nu har jeg drømt, eller var der skrig? Men så kan jeg godt høre, at der bliver skræget igen. Og så står jeg op, klokken er 1 om natten, 2 om natten. Og der er sort? Ja, fuldstændig. Og går ud på toilettet, går ud i køkkenet for at tage noget vand i køleskabet. Og så kommer der en anden officer ned fra et andet land, og så siger jeg så, hørte du også det? Så siger han, ja, hvad fanden var det? Så sagde han, personen er i nød. Så jamen, altså, vi må finde ud af, hvad der er sket. Og så går jeg ind og tager al mit udrustning på. Og det gør han også på sit værelse. Og så mødes vi igen nede under i stuen. Og så kontrollerer vi lige hinanden, vi har det hele med. Og vi har sådan nogle pandelygter, der sidder på hjelmen. Og det virker, radioen virker. Og vi har ladt op i vores våben. Og så ligger der en lille træhytte 100 meter fra vores hus. Og den ligger ude på en bred, og den ligger helt alene, og det virker som om, det er det, lyden kommer fra. Men nu er der stille. Vi kan ikke høre noget. Men vi er begge to sådan per instinkt fornemmer vi bare, at det er ude fra den hytte, der var skrig eller et eller andet. Vi begynder så i forsvaret, der bokser man sig frem, sådan, så man dækker hinanden. Og så passer det med, at når jeg skal bokse frem, så er det mig, der når frem til hytten først, og så skal gå ind i hytten. Og så åbner jeg døren, og så lader jeg min pandelygte glide henover lynhurtigt, samtidig med mit våben, det glider, sådan følger. Altså mit våben følger lyset, så hvis der kommer et eller andet, så kan du skyde med det samme. Og så kan jeg se, der ligger noget og bevæger sig ned for enden af hytten, sådan 10 meter ind i hytten. Og så det fortæller jeg så hele tiden til min body herude, at, hvad jeg ser. Over radioen? Nej, bare ved at snakke højt til ham. For han står altså 5 meter fra mig. Og der er stille om natten. Og jeg siger, jeg går ned til ham. Ja, Roger, siger han så. Han går hen, og så står han, og så sikrer han så, at der ikke kommer nogen nærmer sig ind i hytten, mens vi er inde i hytten. Og så kommer jeg hen, og så ligger der en pige på en 10-12 år måske, en lokal. Og holder sig helt vildt på skridtet her. Og jeg tænker, nå, hun har fået en abort. Hun er nok blevet gravid, og nu har hun lavet en abort på sig selv. Det er sådan lige det første, sådan står, fordi hun bløder helt sindssygt. Så fortæller jeg, hvad jeg ser, og så siger jeg til min ven, kollega, nu skal du høre, jeg tager min frakvest og mine ting og sager af, for der, jeg har ikke nogen klude eller noget med, men jeg har en t-shirt. Den vil jeg give hende som en slags håndklæde, whatever. Ja, modtaget, så jeg begynder at tage det af, og tager den her af og giver hende, og hun tager det for skræmt og holder ned til sit skridt, og jeg tager alle mine ting på igen. Og så siger min kollega ud på den anden side, hov, der kommer 3 mænd nu mod hytten. Nå. Så siger jeg, hvad foretår dig? Du bliver endnu senere. Okay. Og han taler fransk. Og så begynder han at stå og tale fransk med de her 3 mænd. Så viser det sig, at det er faren til pigen og 2 hans venner, som var i gang med at omskære pigen, og så havde de så ikke noget vand med, de havde ikke noget klude eller noget som helst. Så havde de lige skåret hende med sådan en halsløv lommekniv nok, ikke? Og så havde jeg det, hov, vi mangler det nu, bløder hun helt. Jamen det må vi lige hente. Så alle 3 smuttede sig væk, mens hun så lå liggende og forblødt ind i hytten. Ikke? Men det er omskæring. Det er vel okay. Det er jo en tradition. Det er deres måde at gøre de ting på. Hvad stiller du op? Står du og siger, hvad har I gang i? Er I dumme? Eller hvorfor har I ikke tænkt det igennem? Sådan, nej, du trækker dig meget tilbage. Men igen er det bare sådan en, ikke? Skal vi komme og fortælle dem, det er forkert? Det er det jo ikke. Det er jo deres tro, det er deres historie. Det er deres tradition.